Hej og velkommen til episode 2 af den her podcast med Prioriter dine penge. Jeg hedder Julie Verdig, og jeg er 42 år. Jeg bor inde i Vandløs, tæt på København, og i en 2-værelseslejlighed med min datter på 8 år og 2 hunde. Og i dag skal det handle lidt om sådan en introduktion til mig og min pengehistorie. Jeg ved ikke, hvordan man skal starte en pengehistorie. Man skal gå helt tilbage til, da man var barn, og hvordan ens forældre... Altså jeg kan i hvert fald huske, at mine forældre sådan aldrig havde nok penge. De er sygeplejersker og boede i et dyrt hus og sådan noget. Da vi kom til Danmark, skulle jeg til at sige, vi har boet i Zimbabwe nogle år, da jeg var helt lille. Kom til Danmark, da jeg var 7. Og købte et hus der i slutningen af 80'erne, hvor det var dyrt. Og så blev de jo skilt i midten af 90'erne, hvor det var... Hvor huspriserne var røget ned. Så de mistede jo lidt på det. Og men altså, jeg har i hvert fald altid sådan husket min mor som at tage ekstra vagter, og altså sådan skulle lige skalte og valte lidt med økonomien. Det var ikke bare sådan lige, når man lige havde sådan en veninde på besøg, og man lige ville høre, om hun kunne blive at spise, så kunne jeg altid se på min mor, og så skulle vi lige holde øje med, hvor meget kød der blev taget og sådan nogle ting. Så, men altså, det synes jeg heller ikke er et problem. Altså, det skal man jo lære, at der ikke er i overflod af alting, synes jeg i hvert fald. Klip til i dag, hvor vi spoler lidt tilbage og klipper til, at jeg så læste på universitetet i en frygtelig masse år, og kom ud og var uddannet akademiker. Jeg havde læst humaniora, ikke, på litteraturvidenskab og engelsk som hovedfag. Og kom ud og blev gymnasielærer med det samme. Og det var jeg så i 7 år ude på Herlev Gymnasium og HF. Og det var jeg glad for i nogle af årene. Men det blev mere og mere presset og stresset, og jeg fik stress og deraf følgende angst. Og så havde jeg en periode, hvor jeg var sygemeldt, og så kom jeg tilbage, og så tog jeg pædagogikum. Det er sådan noget, man skal tage for at lære fra sig, ikke, når man skal være gymnasielærer. Og det endte i hvert fald med, at jeg efter, så fik jeg det pædagogikum, og så var jeg også på barsel. Men i anden runde af nogle fyringsrunder, så røg jeg, hvilket var rigtig godt for mig. Altså i 10 minutter efter, jeg havde fået den der besked fra rektor om, at jeg skulle til samtale, og jeg nok desværre godt vidste, hvad det drejede sig om, og han sendte guld på gaden, og han var frygtelig ked af det og sådan noget. Der var jeg i 10 minutter efter, jeg læste den mail, der gik jeg og sagde, det må man sikkert ikke sige på en podcast, FUCK, ikke? Og shit, hvad skal jeg gøre? Og nej, og nu ryger det her job. Men kort efter, altså virkelig et kvarter efter, så tænkte jeg, det var simpelthen bare, for mig var det bedste, der kunne ske. Jeg kunne ikke selv sige det job op, og det stressede mig helt vildt. Altså når jeg sad, og på det tidspunkt var min datter 2 år gammel, og når jeg sad og legede med hende på gulvet i stuen, så sad jeg og... Altså, jeg var ikke 100% nærværende på noget tidspunkt, fordi jeg sad og skævede op til den der stak stile. Jeg havde jo nogle rigtig rette fag, kan man sige, dansk og engelsk. Og jeg sad jo og kiggede op på den stak stile, der lå op på toppen af en eller anden reol med alle mine... arbejdsbøger og alle mine noter til arbejdet og stile og den slags ting. Og skævede op til den og tænkte, nej, det skal jeg også have gjort. Og elever, der skrev om store skriftlige opgaver og SRP og SSO'er, og jeg skal komme efter jer, og hele tiden døgnet rundt. Gymnasieelever, de sover aldrig, har jeg indtryk af, kun i timerne. Men det var bare enormt stressende, og det var bare for meget. Og det var godt, at jeg blev fyret, selvom det ikke lyder godt at være blevet fyret. Så jeg havde nok selv på et tidspunkt sagt stop, men jeg kunne ikke mærke mig selv der. Og endelig, så fik jeg den der ro til at... Jeg gik så ledig i nogle måneder, eller jeg havde jo så opsparet 5 måneders løn eller et eller andet, så jeg gik og danderede den, kan man næsten sige. Men jeg trængte også til det. Jeg var simpelthen så stresset, at det hele strittede på mig, og havde brug for at mærke efter. Og det jeg så, det ved jeg ikke, om man kan sige desværre, men desværre
for den lille familie. Det jeg så også kunne mærke, det var så, at det forhold, jeg var i med min datters far, og vi havde været sammen i 9 år, at det så heller ikke skulle være. Vi er rigtig gode venner i dag, og gik fra hinanden i fred og fordragelighed, og han er en stor hjælp og støtte, og vi har det rigtig godt sammen, og det er jo dejligt. Men jeg mærkede, at det ikke gik. Så vi gik fra hinanden, og jeg stod så lige pludselig der, og havde gået fra det vilde akademikerliv med masser af penge på kontoen. Han var økonom, det er han stadig, og vi tjente jo mange penge hver måned, og brugte lige så mange. Vi lagde ikke til side. Han snakkede tit om det er klart, han er økonom, ikke? Men det fik vi altså ikke gjort, og det var mig, der stod for, jeg købte mad, og jeg købte bare ind. Altså, jeg købte det, vi skulle have, og vi skulle da have bøffer og rødvin, og det var inden jeg blev veganer, som jeg var i en periode på mange år faktisk, men nu er jeg sådan mere vegetar. Men nok om det. Det kommer vi også ind på, det med maden, og det er, undskyld mig, men det er jo billigere at købe kikærter, end at købe kylling, ikke? Især økologisk. Men det kommer vi ind på senere hen. Men jeg købte ind, og vi havde et madbudget, der hed 8-10.000 om måneden. Det var helt vanvittigt. Det er jo nærmest, hvad jeg har udbetalt nu, ikke? Altså, så i hvert fald, da vi gik fra hinanden, der skulle der justeres på nogle ting i min lille økonomi. Fordi jeg lige pludselig stod der og gik fra 2 gode indkomster til en lille. Jeg røg på dagpenge, og meget kort efter, en måned efter eller sådan, fik jeg så et job, men havde valgt simpelthen at kun arbejde 25 timer, 24 timer var det vist om ugen, fordi jeg simpelthen trængte til den der ro i mit lille hoved, og jeg arbejdede også med, jeg begyndte simpelthen på noget helt andet. Jeg blev ansat i en HR-afdeling, og jeg har ikke nogen HR-baggrund, men jeg er god til tal, deraf at jeg også er god til at prioritere mine penge og lave budgetter og den slags, men de fandt hurtigt ud af, det kunne jeg jo godt finde ud af, og jeg fik mere og mere ansvar, og det var fint. Men jeg trængte egentlig til et job med mindre ansvar i hvert fald, og mindre stress, end jeg havde haft før, og i hvert fald et job, hvor jeg kunne slukke for computeren 3:00 om eftermiddagen, når jeg gik hjem, og så var det det. Og så skulle jeg ikke tænke mere på det. Så kunne jeg bruge min energi og mine kræfter og så videre på min tankevirksomhed på noget andet. Så det var rigtig godt for mig at blive fyret, og det var også godt for mig at gå ud og bo et sted alene og have min datter halvdelen af ugen, og min eks havde hende den anden halvdel, og det går også stadig godt med den ordning. Men jeg havde jo så ikke noget sted, så jeg gik jo fra at have en masse penge til pludselig at stå, og faktisk da jeg flyttede fra min eks, der havde jeg ikke noget job, og var på A-kasse der, og så fik jeg så et job, men til ikke særlig mange penge. Jeg er jo ikke uddannet HR, så det var jo bare sådan, jeg tror jeg tjente 18.000 eller et eller andet før skat. Men det var, jeg prioriterede det. Jeg prioriterede det i mit liv, at jeg skulle have den tid og ro. Så jeg gik en tur med hunden. På det tidspunkt havde jeg en hund, og jeg gik en tur med den en dag og mødte en dame, jeg tit møder. Det var her, at jeg boede stadig sammen med min eks på det tidspunkt, og vi havde besluttet at gå fra hinanden, og vi havde også prøvet parterapi og alt muligt. Men det var det, vi skulle hver sin vej. Og så gik jeg en tur med hunden og mødte den her dame og fortæller hende om alle mine genvordigheder. Og jeg har mødt hende før, og vi har snakket godt sammen, og jeg er et meget åbent menneske og snakker med alt og alle, der gider høre på mig. Og hun sagde bare, Julie, du og Victoria, min datter, I skal bare, og Molly, hunden, I skal bare flytte ind til mig. Jeg har en første sal, og jeg har en 4-værelse, så jeg bor der alene, og I får the master bedroom. Og så sagde jeg, gud nej, og jeg tog over til hende en dag og fik en kop te, og vi sad og snakkede om det, og jeg sagde, hvad skal jeg betale? Og jeg skal jo betale selvfølgelig. Nej, det ville hun bare ikke høre tale om. Jeg var virkelig heldig der. Altså hun havde tjek på økonomien, hun er også bankdame, og hun ville ikke høre tale om, nu skulle jeg bare være enlig mor og skulle spare op og finde ud af, hvad jeg skulle, fordi jeg skulle have en ny lejlighed. Nå, nok om det. Enormt sødt af hende, og tusind tak til Lene. Men
Jeg boede så hos hende det endte med 15 måneder, før jeg så fik min lille lejlighed her i Vanløse, tæt på Victorias far, meget tæt på og rigtig tæt på hendes skole. Jeg kan faktisk se derned, når jeg kigger ud af vinduet, og det er jo dejligt. På det tidspunkt gik hun selvfølgelig i institutioner, børnehave og sådan noget, men jeg bor så i en toværelses nu til ingen penge nærmest. 4.000 om måneden, tror jeg, den koster, og det er jo fordi, det er gennem et KAB, ikke? Sådan noget, udlejningsselskab. Og det var jeg også enormt heldig med, for jeg har aldrig været skrevet op til sådan noget der, de billige boliger der gennem et eller andet selskab, men det var min eks Jesper, og vi havde en lejlighed gennem dem, og når man går fra hinanden i KAB og har et barn boende, og man har boet sammen i over 2 år, så får den, der flytter automatisk, altså de bliver sat på en brudt parforholdsliste, hedder det. Man behøver ikke engang være gift, for det var vi ikke. Og så fik jeg, efter et års tid fik jeg så den her lejlighed, og jeg er bare super glad for det. Den er lille, den er billig, det er fint nok til os. Jeg er også minimalist, hvilket vi også kan komme ind på et senere tidspunkt, så vi har ikke, altså det er fint med 2 værelser. Min datter har soveværelset, og jeg bor inde i stuen. Jeg har min seng inde i stuen, og det er der, jeg opholder mig mest. Det er også med hende. Men pengehistorie, hvor kom jeg til? I hvert fald sidder jeg nu, efter at have arbejdet 4,5, næsten 5 år, med det nye arbejde, jeg havde fået med HR, som jeg også var rigtig glad for, men havde mange skiftende chefer og fik mere og mere stress, og så kom der corona, hvor man arbejdede en rigtig masse hjemme, og det vendte jeg mig lidt til med hensyn til min stress og angst, som jo stadig var der. Og jo mere jeg var hjemme fra arbejdsmarkedet, altså jeg arbejdede hjemme, og det var fint, men jo mere, desværre havde jeg så også ved at komme tilbage igen, da det sådan begyndte at kunne åbne op igen, og man skulle være inde på kontoret. Der havde jeg lidt vendet mig til en anden rytme, og fik en masse angst, når jeg endelig dukkede op på kontoret. Også med nye chefer, og firmaet ekspanderede og blev opkøbt, og lige pludselig endte det så med en rigtig god chef sagde op, og jeg fik en ny chef, der sad i Polen eller et eller andet, og hun ville bare ikke høre tale om, at jeg skulle arbejde hjemme, og der var meget galt. Og samtidig med det var sidste sommer, der blev min far frygtelig meget syg. Han er heldigvis ovenpå igen, men vi troede faktisk, at han måske skulle dø. Så alle de her ting, der var også noget andet personligt, jeg ikke lige har lyst til at komme ind på, men der var nogle ting, der bare fyldte for meget op i mit hoved. Og det eneste, jeg kunne skære væk på det tidspunkt, det var sådan jobbet. Så jeg måtte lave en stresssygemelding igen, og en stress- og angstsygemelding, og var sygemeldt nogle måneder, og da jeg kom tilbage, var det, jeg havde fået den her nye chef, som ikke lige var vildt forstående over for, at jeg havde brug for at arbejde hjemme, og noget af tiden i hvert fald, og sådan ting. Hun ville have, at jeg skulle være der 24/7, og hun ville også gerne have, at jeg skulle op i tid, og hun ville ikke rigtig høre tale om noget. Så den gik bare ikke. Jeg blev faktisk nødt til at sige op der. Og, eller de fyrede mig på baggrund af den her 120-sygedagsregel, endte det så med, ikke? Og det var jo ærgerligt, og med de nye regler, der er for det, så får man jo ikke den opsparede anciennitet. Så jeg fik en månedsløn. Men så røg jeg på noget sygedagpenge i noget tid, og så i november eller sådan anden sidste år røg jeg så på noget ressourceforløb. Og en ressourceforløbsydelse, som man får udbetalt fra kommunen der, det svarer til en kontanthjælp. Så det er jo ikke voldsomt meget, men altså, vi klarer os. Det er jo ikke sådan, at jeg har 10.000 kroner at investere hver måned, og kan rende i Tivoli hver fredag til koncert, eller hvad man laver derinde, og tage på de vilde ferier. Sådan er det jo bare ikke herhjemme. Og jeg er så glad for, at Victoria har sin rige far,
som tjener godt med penge, og det er skam ikke, fordi han ikke også gerne vil hjælpe mig og tilbyder lidt at hjælpe en gang imellem. Man vil jo gerne klare det selv. Så som sagt har vi et rigtig godt forhold, så det er jo dejligt. Men jeg er rigtig glad for, at hun får... Jeg har vendt det her til noget positivt og tænkt, at far tager hende med i Tivoli og til Rhodos og altså på udlandsrejser, og hun prøver en masse der. De har været på eksperimentaret i søndags og alle de her ting. Og med mig, der er det altså ude i naturen, det er op til mormor, det er lave bål nede i pergolaen, nede i haven, og lave snobrød og marshmallows, og hun er med i køkkenet, når jeg laver surdej og ting fra bunden, og hun synes, det er spændende og interessant noget af tiden. Og altså, og det er det med mig, og vi holder ferie i Danmark. Vi tager på i sommerhus eller et eller andet med min mor og far, der så er så søde at betale for det, fordi de gerne vil holde en uges ferie med familien og barnebarnet. Så altså, ja, det fungerer rigtig godt for mig, og jeg tænker lidt, det er fint, hun har det bedste fra begge verdener. Hun skal jo ikke, jeg vil have frygtelig dårlig samvittighed, hvis jeg ikke kunne give hende noget og købe tøj brugt til hende og få aflagte vinterjakker og vinterstøvler fra hendes gode veninde, der lige er et år ældre, og det passer lige i størrelsen af næste sæson, så passer Victoria det. Jeg er simpelthen så taknemmelig for det, men jeg ville have haft frygtelig dårlig samvittighed over for hende, hvis jeg ikke kunne give hende de ting, hun skulle, hvis hun kun oplevede det her med at spinke og spare og vende hver en 25 øre og aldrig kunne noget ekstraordinært. Så jeg er enormt glad for, at hun har sin far, som kan give hende nogle af de lidt mere luksuriøse ting. Så ja. Så, og med hensyn til gæld, med hensyn til min pengehistorie, så havde jeg jo et gevaldigt studielån. Jeg tror faktisk, det endte med at være på sådan en 335.000. Altså hovedstolen var jo lidt lavere, men i deres regnskab med hensyn til, hvad jeg skulle betale tilbage over 15 år og med renter og ting og sager, så ville jeg nå op i at betale 335.000 igen. Det kom jeg heldigvis ud af sidste februar, tror jeg det var, 2022, og det var dejligt. Så er den ud af verden, og nu har jeg en lille klatgæld til min far. Så jeg har heldigvis ikke de store gældsposter. Jeg har aldrig gjort mig i det der med kviklån og den slags, men jeg har jo virkelig hørt om, man kender jo til det gennem eventuelt familie eller venner, som har gjort det, så det er også noget, vi skal ind på med afbetaling af forskellige gæld og forbrugslån og smålån og sådan noget. Det vil jeg komme ind på i en senere podcast. Men jeg havde det her studielån, og ellers har jeg ikke noget gæld, og det var vist det, jeg ville sige med det. Ja, så det er jo rart. Så mit budget hænger sammen. Der er ikke de helt store, jeg kan ikke lave de helt store krumspring i forhold til at gøre noget vildt, men det gør ikke noget, og så længe, man kan sige, hvis nogen derude sidder med masser af penge, og også bruger en masse penge, så kan I måske tænke, hvordan delen kan man klare sig med det, men man ændrer altså sit mindset et lille smule, når man lige pludselig ryger fuldstændig i bund og har så lille et budget, at man taler 11.000 udbetalt, og skal få det til at række til telefonregninger, og datteren vil gerne have Disney Channel, eller den der Disney-app, ikke? Og hvad ved jeg, forsikringer og husleje og så videre. Men på en eller anden måde lykkes det, og det er det, jeg vil tale om i den her podcast. Så det her var i hvert fald omkring min pengehistorie og lidt introduktion til mig. Og jeg håber, I stadig vil følge med. Næste uge vil jeg begynde på sådan en større overskrift, der hedder sådan, få styr på din økonomi, hvis man starter op. Jeg synes også, at folk, der normalt laver budgetter og ting og sager, sagtens kan få gavn af det her, jeg vil tale om næste uge, men lige få tjekket nogle ting efter i sømne. Men jeg vil i hvert fald begynde på sådan en lille et par afsnit omkring at få styr på sin økonomi, og det er jo sådan noget med track your spending, gå tilbage på netbank og se alt, hvad man betaler for, og finde sit hvorfor, og få lavet et budget og den slags. Så det er det,
der er det sådan det næste i rækken på den her podcast. Og jeg er i hvert fald glad for, at I følger med. Og skriv endelig for eksempel ind på Instagram, hvor jeg er og hedder prioriter dine penge. Skriv mig en besked derinde, hvis I har nogle uddybende spørgsmål eller noget, så vil jeg samle op til næste uge, hvis der skulle være noget der, og give nogle svar på nogle spørgsmål der, hvis der skulle være nogen. Ja, godt. Nu vil jeg i hvert fald sige farvel for den her gang, og tak fordi I lyttede med. Hej hej.